Nå, der var rigtig meget teori i de der videoer fra sidst, altså fra sidste gang. Så jeg tænkte, vi lige kunne starte med at sammenfatte ganske kort, eller sådan relativt kort. Jeg kan jo ikke altid holde det så kort. Sammenfatte, hvad vi fandt ud af, ikke? Så vi kiggede på musikinstrumenter og stående bølger. Og der kiggede vi på tre typer instrumenter. Nogle strengeinstrumenter, hvor man havde en eller anden svingende streng, der var låst fast i begge ender, ikke? Så kiggede vi på åbne blæseinstrumenter, det vil sige et eller andet rør, hvor begge ender var åbne, og så på en eller anden måde så pustede man i det der rør på den ene eller den anden måde. Det kunne være en orgel, der gjorde det, eller et tværfløjte, eller hvad ved jeg. Og så opstår der lyd. Eller også kan man kigge på halvåbne blæseinstrumenter. Det kunne være en trompet eller en klarinet, hvor man ligesom, der hvor man sætter munden til, der kan luften jo ikke slippe ud, kan man sige. Så den ende er lukket, og så den anden ende åben. Og det, der karakteriserede de her tre forskellige typer strengeinstrumenter, det var, hvilke frekvenser, som de stående bølger opstod ved. Det er jo de stående bølger, der på en eller anden måde giver lyden. Og der har man selvfølgelig har man en grundlæggende, altså en grundtone bølge, eller en grundtonesvingning, eller første partialsvingning, kan vi også kalde den. Og det er den, der måske definerer lyden. Men der opstår også andre stående bølger. Vi kalder den dens overtoner, eller anden partialtone, tredje partialtone osv. Og hvor de opstår, altså frekvenserne af de her stående bølger, det er det, vi i virkeligheden betegner som spektret for instrumentet. Og hvor de optræder, det er det, der karakteriserer de her forskellige instrumenttyper, ikke? Så strengeinstrumenterne fandt vi ud af, de har selvfølgelig første partialtone, som vi kan kalde F1, men så ligger den næste, det ligger ved 2 gange F1, og den næste ved 3 gange F1, og den næste ved 4 gange F1, og 5 gange F1. Så det er det, der karakteriserer strengeinstrumenter. De åbne blæseinstrumenter har præcis det samme spektrum. Det kan godt være, at de lyder lidt anderledes. Om jeg så må sige, hvor meget der er af hver bølgetype, det afhænger jo af instrumentet. Men hvilken frekvens overtonerne har, eller partialtonerne, den følger samme regel som for strengeinstrumenterne. Altså når det er de åbne blæseinstrumenter. Det vil sige, at vi har selvfølgelig F1, men så har vi den næste ved 2 gange F1, den næste ved 3 gange F1, den næste ved 4 gange F1 osv. De halvåbne blæseinstrumenter, der er spektret anderledes. Der springer man simpelthen alle de lige ordner, kan man kalde det. Alle der, hvor der står. Altså, man springer hver anden over, simpelthen. Så der har man grundtonefrekvensen, eller første partialtones frekvens, F1. Men så kommer den næste, den kommer ved 3 gange F1. Og den næste ved 5 gange F1. Og den næste ved 7 gange F1. Så ved at kigge på spektrene, så vil man kunne afgøre, om man har en halvåben blæseinstrument eller et åbent blæseinstrument. I hvert fald i teorien. Og der vil man for eksempel kunne lave en opgave, hvor at man giver jer nogle spektre, og så siger man, okay, nu skal I afgøre. Et af de her spektre hører til en tværfløjte, og det andet hører til en klarinet. Hvad hører til hvad? Og så kan vi jo starte med lige at lure en tværfløjte. Hvad er det? Det er selvfølgelig blæseinstrument, men er den åben eller halvåben? Der er jo begge ender af den der tværfløjte faktisk åben, fordi man blæser ligesom på en eller anden måde henover. Hvis I kan se, hvordan den ser ud for jer. Ikke? Så det her, en tværfløjte, den er faktisk åben. Og en klarinet, som vi også snakkede om før, den vil være halvåben. Og så skal man jo så lige huske, hvad er det nu, der karakteriserer den åbne, og hvad er det, der karakteriserer den halvåbne. Så vi sammenligner her. Og det, der karakteriserer, er simpelthen, at den halvåbne springer hver anden over i forhold til den åbne. Ikke? Så her der er det F1, 2 gange F1, 3 gange F1, det er det så for tværfløjten. Og for klarinetten der er det F1 og 3 gange F1 og 5 gange F1. Og så kigger vi. Og F1, den ligger jo der. Det vil sige, 2 gange F1, den ligger her. Så det her det må være 3 gange F1. Og det her det må være 5 gange F1.
Og hvis vi kigger på det andet spektrum, så har vi F1 her, og vi har 2 gange F1 her, og vi har 3 gange F1 her, og vi har 4 gange F1 her. Det vil sige, at tværfløjten, det må være den, der hører til herovre, og klarinetten, som er halvåben, det må være den, der hører til her. Okay, så sådan kan man løse den type opgaver.